Det kan godt være, at fodboldsæsonen den netop lige sådan overstået med Champions League-finalen slut og så videre. Men det betyder ikke, at hypen omkring fodbold for mig er væk. Jeg forhåbentlig heller ikke for jer, for det er snart EM-tid. Og under EM, så kommer der selvfølgelig rigtig meget content på den her kanal. Der kommer rigtig mange quizzer. Og i dag er en af de dage, hvor der kommer en quiz. Og quizzen, den lyder som følgende. Det er tre fodboldspillere, hvis ansigt sådan er delt op i tre. Så tror vi, jeg har hår, øjne og smil for tre forskellige spillere, og så skal vi gætte de tre spillere. Der er også en anden quiz, hvor den tager to spillere, og sådan så bare lagt deres ansigter sådan sammen. Og det tror jeg rent faktisk er sværere. Så hvis det er noget, vi ser i fremtiden, prøve at tage den i stedet for den her, eller eventuelt en par to af den her med tre spillere, så smid et like på videoen. Og ja, lad os komme i gang med den her quiz, men inden da, så prøver vi big brain den, men det kommer nok til at se lidt dumt ud. Jeg beklager for, hvad jeres øjne skal til at være vidne til, men bang. Det er bare nemmere med mikrofonstangen, okay? Nogle videoer, så kommer vi nok til at lave sådan en lille flip, som vi gør nu. Og i andre videoer, der placerer vi bare i den anden side. Men i den her video, der er det vist nødvendigt, at jeg gør det her. Vi eksperimenterer, okay? Det er second channel, hvis jeg heller ikke forventer for meget kvalitet. Men ja, tre fodboldspillere sammen på et ansigt. Lad os se, hvordan det kommer til at fungere. Okay, 15 sekunder. Det er fint. Det burde være fin tid. Første. Okay, så det er, okay, så vi får 15 sekunder, ja. Og vi får så også klubberne fra de tre spillere. Det gør det nemmere. Så det er bare på øver, så er det Verratti med øjnene og Neymar med smil, skråstreg, skæg og så videre. Alle tre fra PSG. Jeg ved ikke, om det kommer til at være sådan fast. Det er bare samme klub eller land. Nemt. Nemt. Jeg tror aldrig, jeg har tænkt over, at Verratti har så lyse øjne. Nå. Tre gange Real. Det ser bare så forkert ud, det der. Casemiro, Luka Modric og Marcelo. Så det var heldigvis to ud af to. Igen, smid en kommentar med, hvor mange I får rigtigt. Men den der, det var nemlig. Jeg håber, de mixer lidt op med klubber. Casemiro, ja. Modric and yes. Marcelo. Yes. Number three. Tre gange Juve. The hidden players of the Juventus. Igen, den burde være lige til. Jeg er lidt i tvivl med hovedet, men jeg siger Dybala, Sean og Ronaldo. Og så Cuadrado. Ja, Dybala. Jo, det går jeg med. Jeg tror, det er Cuadrado nederst. Det tror jeg også, spillet ude siden indikerer der. If you thought of Dybala. Ja, det gjorde jeg. Cristiano Ronaldo. Selvfølgelig. Og Cuadrado. You nailed it. 3-3. Number vi kører. Four. United. Players of Manchester United. Den nederste er lidt tricky. Ja, det er Rashford og Bruno. Og så går jeg ud fra Juan Mata. Er det ikke det? Han spiller selvfølgelig ikke så meget. Men jeg tror, det er Mata. Right? Rashford. Rashford. Bruno Fernandes. Ja. Yeah. Det var en Mata. Hvordan laver Mata snigeren? Han har ikke spillet nærmest nogensinde. Now you have to guess the Bayern Munich players. Müller i midten. Og Lever nederst. Jeg ved ikke den øverste. Krøller? Ikke Kimmich. Pavard og Krøller, har han ikke det? Kom her. Nej. Angriber Moting. Tæller det? And Lewandowski. Tæller det? Jeg ændrer noget, ændrer det. Number 6. Det er jo fordi, jeg kigger på billedet ved siden. Det ser forkert ud. Den tæller ikke. Jeg fik den forkert. Messi, Griezmann og... Jeg aner ikke. Jeg ved ikke, hvem den øverste er. De unge. Busquets. Pjanic. Messi, ja. And Griezmann, it is right. Jeg troede faktisk, det var nemt det her. Det vidste jeg ikke, try to guess the Liverpool players. Hvad er det her? Det er Mané. Jeg aner det ikke. The answer is Firmino. Og hvem så? Alexander Arnold and Mané. Det er Lean Trent. Men jeg synes ikke, Trent han er ikke, jeg synes ikke, han var så mørk i huden. Jeg så godt nu, at det var Firmino igen til sidst. Det her, det ved jeg jo ikke. Jeg ser ikke Roma spille. Jeg tror ikke engang, jeg kender tre spillere fra Roma. Pellegrini er en af dem. Mere ved jeg ikke. Jeg vidste ikke, han var i Roma. Det vidste jeg godt. Og Checo. Og Checo kunne jeg nok godt regne ud. Det havde bare ikke jeg tænkt mig om. Det går ikke så godt. Nej, nu mixer vi det op. Okay. Joao Felix, Frenkie de Jong og Vinicius Junior. Back on track. Den der Liverpool, det var irriterende. For jeg synes, det lignede Trent. Men jeg synes bare ikke, Trent var så mørk i huden. Så jeg vil ikke sige noget. Men ja, vi tager nogle forkerte, desværre. Frenkie de Jong. Godt så. Det var lidt nemmere. Jeg ved allerede, I får flere rigtige end mig. Who are the hidden players? Morata.
Arturo Vidal og Alejandro Gomez. Okay, kan vi være enige om det? 10 sekunder tilbage, hvis I andre også lige vil nå at gætte med. Det er Morata, den nu, så er det ikke det. Jeg vil også begynde at kigge på billeder ude af siden, som hjælpetråd. The hidden players are Morata, og det var Morata, Vidal and Gomez. Og Gomez, som bevidst er i Sevilla nu. Skam. Number 11. Can you guess the hidden players? Ja, det kan jeg godt. Jeg ved ikke, om de prøver at snyde med hårfarven, men det er Kevin De Bruyne, Gareth Bale og Timo Werner. Men jeg mener nu ikke, at De Bruyne helt præcis har så lyst hår, men det er lidt mere rødligt i det. De Bruyne, ja. Bale and godt billede af Bale, det var altså. Af alle billeder, de kunne vælge af Bale, så gik de med det der. Number 12. Try to guess the players in the picture. Der var godt nok nogen i midten, der lige var lidt tricky. De her er lidt nemmere. Det er Icardi, Cesc Fabregas og Memphis Depay. Payet. Ikke Depay. Payet. Right? The hidden players are Icardi, Fabregas, Payet and Piaget. Piaget? Hedder han det? Number 13. Who are the hidden players? Rakitic er nederst og Courtois er øverst. I midten Atletico. Jeg er ikke kendt nok på den, men jeg går med Koke. Det vil ham eller Saul? Jeg kan ikke lige kende forskel. Koke. Okay, godt nok. Fint nok. Vi tager den. Jeg har ikke helt talt på mange forkert, jeg har. Number 14. Jeg tror, vi kan midten. Det er Heung-min Son fra Tottenham. James Milner er nederst. Og den øverste fra Leicester, det er ikke Vardy, det der. Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Hvad? Hvad er det for nogle billeder, de vælger? Det var Vardy. Jeg synes overhovedet ikke, Vardy har sådan en frisyr. Guess the hiding players. Jamen, det er Lautaro, det er Zlatan, er det Buffon. Come on! De billeder af Vardy og Trent ligner dem simpelthen ikke. Det kan ikke kun være mig, der synes det. Hvor er det typisk. Jeg havde ingen bud for Leicester, men ja. Lautaro, Zlatan, Zlatan and Buffon. Vi tager den. Den var også nem. Den anden var sikkert også nem. Number 16. Who are the hidden players? Pamecano nederst, Kingsley Coman øverst, og jeg tænker Torgan. Men det er mest kun noget øjenfarven, for jeg tror Eden har den samme, så jeg går med Torgan Hazard. Og nu skal de ikke komme og sige Jadon Sancho. Coman, ja. Torgan, tak. And Upamecano. Man ved aldrig, altså med den her quiz her, jeg synes det er nogle syge billeder, der er valgt indtil videre. Nummer 17. Hey, shout out til N'Golo Kante. Han er cute. Harry Kane. Og øverst, der har vi Paul Pogba. Han har så mange frisyrer, men det skal være Pogba. Right? The hidden players are Pogba. Det er jo ikke nemt. Kante altså and Kante. Okay, godt nok. Det er jo ikke nemt, når vi snakker Pogba og hår. Han skifter jo hele tiden. Who are the hidden players? Det er Benz nederst, Suarez sjov nok i midten, og så går jeg stærkt ud fra, at det er Coutinho. Gør lige, de gad lige at klippe det grå ud der i midten. Kender selv problemet til tider, men vi går med Coutinho alligevel. Ja, det var det. Suarez and Benzema. Se, det er nemt. De bruger bare deres FIFA-kort billeder. Det gjorde de i hvert fald ikke med Vardy og Trent. Number 19. Try to guess the players in the picture. Zapata, og så øverst, og så Bonucci i midten. Nå, Lukaku! I Belgien-trøjen. De prøver at snyde mig sådan lidt en rød trøje, og så ændrer. Men det er fordi, det er Belgien. Så jeg shout-out til Lukaku. Duvan Zapata. Ja. Bonucci. Yes. And Lukaku. Ja, tak. Okay. Nu går det lidt bedre. Lidt bedre. Jeg synes mere normale billeder. Guess the hidden players. Igen. Det er så uheldigt valg. Vi går med Salah. Vi går med Kovacic, og vi går med Aubameyang. Igen, jeg synes ikke, Salah helt præcis har helt den hudfarve der. Den ser meget gråagtig ud. Men ja, vi går med det. Det er Kovacic, ikke også? Kovacic og Aubameyang. Se igen, de to nederste, det er FIFA-billeder. Salah, det var sådan et mærkeligt billede. Guess the hidden players in the picture. Piqué, Suarez igen. Og så Eden. Ja, okay. Det kunne igen øjenfarven. Eden Hazard i midten. Jeg tror, det er Piqué øverst. Jeg tror, han har den frisyre stadigvæk. Den dag i dag. Suarez nederst, sjovt nok. The answer is Piqué. Yes. Hazard. Ja, tak. And Suarez. Og Luis Suarez. Fint. Number 22.
22, så tror jeg, der er 25. Så det er Aguero. Det er Giroud. Det er Smil. Det kan man altid genkende. Og så er det Heung-min Son igen. Ja. Det er lidt mere lige til. Jeg har ikke helt styr på, mange fejl jeg har, men lidt for mange, synes jeg selv i hvert fald. The answer is Aguero. Held og lykke til ham i Barca. Son and Giroud. Og Giroud. Som har simpelthen også vundet Champions League nu. Manden har vundet alting. Number 23. Yes, the hidden players. Hvorfor recycler vi? Vidal, Morata, Zlatan. De kan ikke mene, at der ikke er nok fodboldspillere i verden, til de ikke lige kunne finde på nogle nye. Det er lidt halvsvagt, vil jeg sige. Så smider der mindst en Alexis ind på toppen. The answer is Vidal. Ja. Morata, yes. And Zlatan. Og Zlatan. Endnu en rigtig. Jeg er sikker på alle rigtige. Der kom nogle nye. Den er heldigvis ret nem. Vi skal til Norge. Vi skal Holland, Jamaica, Bailey og en tysk Neuer på mål. I hvad der igen ligner en landsholdstrøje. Eller næsten en Schalke-trøje. Haaland. Bailey. Og Neuer. Færdig. En lille bonus. Pelé, Ronaldinho og Diego Amanda. Det hedder han ikke. Jeg har ikke plakaten bag mig. Maradona, selvfølgelig. Nemt. Videre. De får godt nok scoret på bassen nu. Hold op. Der er fuld fest. 2 sekunder tilbage. Det er Maradona, ikke også? Det svar, det fik vi så ikke. Okay. Subscribe, som de siger. Og ja, efter at have set videoen igennem, så kommer jeg frem til, at jeg fik 5 fejl. Hvis vi tager udgangspunkt i det her, det er Maradona, Pelé og Ronaldinho, hvilket det er. Så 5 fejl, fordi jeg ikke lige kunne genkende Trent og Vardy og hvad de ellers. Roma var svær, Pjanic kunne jeg heller ikke. Men 5 ud af 25 forkert, det er ikke godkendt. Jeg ved, at I alle sammen er flere. Smid, sjovt nok flere rigtige. Smid, hvor mange I fik i kommentarfeltet. Igen, der er ikke nogen grund til at lyve. Det er bare lidt kedeligt, kan man sige. Jeg håber ikke, I synes, quizzer er kedelige. De er sjove at lave, så hvis I kunne lide den her, smid et stort like, og I vil se flere og sådan noget. Jeg synes, det er sjove at lave, så hvis I vil se flere, smid et like. Subscribe rigtig gerne, hvis I er nye. Tak for 30.000 subs, by the way. Vanvittigt. Og så ses vi ellers bare igen næste gang. Hej.